Hej, og velkommen til min kanal. Jeg hedder Pia Annelise Hansen, og jeg er palskrøn. I dag vil jeg gerne prøve at demonstrere, at man godt kan bryde et blankt stykke papir, bare ved at... Er det liggende? Nej, det kan man ikke. Man bliver nødt til at gøre noget ved det. Det, jeg tænker, da jeg vil prøve at lave sådan noget ligesom en... et billede, kan man godt kalde det. Hvor der er nogle huse, og der er sådan lidt rundt omkring, der sker en masse ting. Men for at bryde det her, så tænker jeg, at vi går i gang med det samme. Det, jeg har taget frem her, det er, jeg har en oxid Broken China. Jeg har en Mermaid Lagoon. Jeg har en Salty Ocean. Jeg kan nok ikke se hele vejen herud. I hvert fald gør vi bare sådan her i stedet for. Så kan man da se dem alle sammen her. Sådan der. Og så har vi en Hickory Smoke. Og en Black Salt. Sådan. Jeg starter med at gøre den lys indeni. Jeg kan godt nok sætte dem her. Sådan der. Vi starter med Broken China. Ui. Sådan lige der. Åh, en forfærdelig lyd. Det jeg gør, det er, at jeg bare propper den ind, så godt jeg nu kan. Bare lige her ude i siden til at starte med. Og prøve lige at køre en lille smule ind. Hov. For at beskytte sit papir og sin finger, hvor man ikke får fedt finger ud over det hele, så kan man tage en noticed, eller hvad hedder det? Post-it hedder det. Ikke en noticed. Et post-it. Nu var den her lidt stor, så jeg har fået den reddet af. Og så vender man den om sådan, så klistret vender opad, og der sætter du simpelthen dine fingre. Så er du også fri for at få det på dine fingre og det hele. Og lave pletter inde i dit album-agtigt her. Eller ikke album, hvad hedder de... Ja, på din side her. Sådan der. Og så tager vi bare det resterende, hvad der nu er tilbage her på den. Og kører ind i midten. Der er altid en masse tilbage på den her svamp her. Sådan der. Sætter vi op her. Så tager vi Mermaid Lagoon. Og den kører vi også på kanten. Og der kører vi så lidt længere ind. På kanten og hurtigt ind. På kanten og hurtigt ind af. Og det gør ikke noget, der kommer de der cirkler på. Det kan man ikke se til sidst. Og det behøver ikke at være perfekt. Det gør ikke noget, der er små huller ind imellem. Sådan der. Og så kører den bare op og ned sådan her. Og lige sådan for lige at blende det ordentligt ud. Sådan der. Vi tager den næste. Og der starter vi også altid i siden. Og hvorfor jeg siger i siden, det er simpelthen den årsag, at så kan man altid teste, hvordan er den lige op mod det andet, som vi har lavet her. Den er meget mere blå i det, i forhold til de to andre. Jeg tror også, vi kommer til at skal have en lidt mørkere, faktisk.
Jeg ved ikke, hvor det der kommer fra. Noget fnøller. Sådan der. Jeg tror, vi tager en faded jeans. Og jeg tror faktisk ikke, vi har flere af de her. For mange penge, så skal jeg have købt en til hver. Sådan, så jeg har altid en klar. Det er mit drømmescenarie. Nå, vi prøver lige en faded jeans. Og så vi godt kan give lidt mere mørke herinde. Ligner helt sådan en himmel. Eller vand. Ja, vand kan det også godt være. Kan man putte en lille mermaid, eller en lille haj, eller hvad man nu har lyst til at putte den i. Det er meget hammerende hårdt, det her. Jeg kan måske prøve at tage lidt længere ned af her. Nej, så kunne jeg ikke gøre det. Og lige noget af det mørke her rundt omkring. Så. Jeg tænker, jeg fik den lige bukket der. Så tror jeg bare, at vi hopper direkte ud i den sorte her. Og den tager vi også til at starte med, bare kun langs kanterne. Sådan her kan man så både bruge til havet og til himlen, og ja, en lysning i en skov måske, eller ja, det kan være mange forskellige ting her. Der kom jeg nok lige lidt flagt ind. Pyt med det. Det skal heller ikke være ens. Nu så jeg, at det var på YouTube, det her. Ikke om, hvordan hun lavede det. Jo, det var det nok sikkert. Det så jeg ikke. Jeg så bare lige billedet af det. Og så tænkte jeg, det ser rigtig godt ud. Og nu kan jeg selvfølgelig ikke huske, hvad hun hedder. Det er rigtig ærgerligt. Fordi hun skal jo selvfølgelig have haft credit for det. Da det ikke er mit påfund. Men der er garanteret masser af andre, der også har lavet det her. Før hende også. Nå, vi går ind og tager en broken china igen, og det gør vi inde i midten her. Sådan der.
Og så skal jeg lige være helt sikker på, at det er 100% tørt, så det tørrer vi lige om et øjeblik. Vi kan også lige så godt lige få samlet noget af alt det her op her. Jeg tager lige et papir mere her. Sådan der, og så tager vi lige noget vand på. Og så lægger vi det bare på her. Og vi lige skal tage det her ud i siden måske. Sådan. Og så lægger vi det bare direkte ned på. Som I kan se, så er det ikke akvarelpapir, jeg har brugt. Det er sådan noget blankt noget. Så det løber ikke rigtig nogen vej. Når jeg lægger det på, så er det lige der, hvor jeg lægger det. Sådan der. Og så tager vi lige den anden her. Og lige laver sådan nogle små drip. Ellers oppe fra meget højt. Og det man gør, det er, at man lader være med at trykke helt i bund med den her. Men bare lige, så der kommer et par dråber ud. Vi lader det lige sidde et øjeblik. Og så lægger vi den her henover. Lige så kan man samle noget af farven op. Og det er ganske almindelig køkkenrulle, jeg har brugt her. Jeg tror, jeg køber det den billige fra Rema, tror jeg. Der så kommer der de her fine prikker på. Jeg gør lige bordet rent her. Og det jeg brugte her, det var noget vinduesrens, der var blandet op med noget, hvad hedder sådan noget, det hedder okay, jeg kan ikke spille. Hvor er det typisk mig. Jeg tager også lige fingrene af, bare lige for en sikkerheds skyld. Og gør jeg herop. Vi tager lige af. Det er vinduesrens og sprinklervæske. Det var sådan, det var. Sådan der. Det er altså rigtig godt. Så tager vi den her, begge to, og så tørrer vi dem lige. Så jeg for, at den lægger sig igen. Sådan der. Så har vi to. Eller så har vi en baggrund her, som vi så kan klippe op, så vi har to. Eller man kunne lave dem endnu mindre, hvis man har lyst til det. Og nu tør vi lige det her. Så jeg kan gå videre og lege noget mere. Og vi sørger for, at papiret det er på tørt på den anden side, og lægger vi den lige ned her. Sådan der. Så skulle den gerne være helt tør og meget varm, skal jeg lige sige. Uha.
Sådan. Så gør vi det, at vi tager... Nu skal jeg lige have det hele herover. Jeg har bare fået det lagt her. Det var meningen, at jeg skulle have brugt det i går. Til frontsiden på... eller i går. Ja, det er det jo for mig. Jeg skulle lave den som frontside. Til det der... album der, vi er i gang med. Med Mix Media. Jeg tager lige sådan en her. Og det er for Creative Expression. En mini stencil. Og det er en Star Tree. Den er købt hos Your Own Scrap. Og den hedder bare CEMS. Så hedder den STARTREE. T-R-E-E. Og det er det, der hedder en mini-stencil. Eller en mini-stencil. Så er der sådan en ring i, så man kan altid hænge dem op, hvis der er. Men jeg tænker bare lige at lægge lidt. Men det bliver noget gråt, noget vi skal have på. Jeg ved ikke, om vi kan få den her igen. Der er nogle af de her, de er ved at være godt færdige. Selvom jeg propper masser af, hvad hedder det, lim på hele tiden. Det gider bare ikke. Og så har jeg sådan en der velcro på, og en under med den. Nå, vi tager den grå her. Ja, hvis vi kan åbne den. Der kommer den. Jeg tænker, jeg skal prøve at se, om jeg kan ramme nogle af de der små nogle her. Ja, helt sikkert. Man kan også bare bruge en make-up svamp. Hvis man føler, at det er bedre. Ja, det er slet ikke dårligt. Se der. Det var fantastisk. Vi gør lige det, at vi lægger låg på. Og sætter den væk. Den kan vi ikke bruge med nu. Jeg tager lige mine fingre af. Så vi ikke får lavet alt muligt krimskrams på papiret. Det vil være sådan. Hold da op, jeg fik da lige en besked, kan jeg høre. Den klæder meget. Sådan der, og vi tager den af. Sådan der. Og så putter vi den op i her med det samme. Den ikke er væk. Jeg kan godt lide, at de er i min rigtige pose. Kan vi se, jeg gav 19 kroner for den. Det var på Scrubmania, jeg købte den. Det var der. Så tænker jeg, at vi skal prøve at have nogle af de her prikker her ind over os. Dem der er her. Og der kunne jeg rigtig godt tænke mig at få en altså fine. Det kan vi lige herude. Og så gør jeg bare sådan her. Hvis det kan lade sig gøre. Og hvis ikke det kan, så er det bare ærgerligt. Jeg bare ikke alt det der med her. Nå, der kommer også tekst med. Jævlig. Sådan der.
Det var nu ikke helt sådan, jeg lige havde håbet på, den blev. Ved du hvad? Det gør ikke noget. Sådan der. Mælk med den der. Og så skal vi lige have det tørret igen. Og så tænker jeg, at jeg vil lave huller i, og så kan jeg proppe det i albummet med mixed media. Fordi det kommer også til at være noget mixed media. Det er det allerede, så længe man bare har tre forskellige slags ting. Eller også er det to. Nej, jeg tror faktisk, det er tre. Så kan man kalde det for mixed media. Det vil sige, at vi har en teknik med vand. Vi har en teknik med stencils. Vi har en teknik med at stemple. Vi har en teknik med at bare køre sværte ud over det hele. Det vil sige, at vi allerede er på fire. Så thumbs up. Jeg skal lige sætte mig anderledes her. Sådan der. Der. Og så kunne jeg rigtig godt tænke mig at få noget. Det her vil være mark. Og så skal vi have den her. Og så tror jeg lige, jeg lægger den over på her. Kan vi se, hvad for en side vi vil have fremme. Prøver så vidt det muligt at lægge den helt ned til her kanten. Så man får det meste muligt her. Og det jeg vil her, det er, at jeg vil lave noget heat embossing. Jeg lægger lige den der væk. Jeg skal have fundet mig et papir, jeg lige kan bruge. Jeg prøver den der. Og så må vi se, om jeg kan få det op igen. Og den sorte er Carvelink. Sådan der. Vi sætter lige det her væk. Og vi sætter den sorte væk. Og hvorfor jeg tager Carvelink? Den her er måske bedre på. Ej, der har jeg muligt på. Jeg tager både Versamark og Carvelink. Det er fordi, at jeg dypper den først i Versamark for at gøre den blød. Og fedtet og alt det der, man nu skal gøre. Så tager jeg acrylic på bagefter, fordi den er rimelig hurtigt at tørre. Men vi skal have den til at fungere lidt længere. Derfor tager man så Versamark ind under. Derudover så har jeg taget Wow Embossing pulver. Og det er den, der hedder Clean Gloss Super Fine. Og den har et mærke, der hedder WA01SFL. Hvorfor jeg har dem her i? Det er fordi, at jeg havde købt to. Jeg troede, det var to små, jeg havde købt, men det var to gigastore. Så jeg har masser af ink, må man se. Og så bare lige en ske her. Det kan egentlig godt være, at vi bare kan køre det direkte op i. Lad os lige prøve her først og se, om det godt kan lade sig gøre. Vi starter med at tage altså magtbom. Herover. Sådan. Jeg sagde, den er rimelig smutsig, men det gør ikke noget. De der skal jo bare sort på. Så det gør ikke noget. Sådan der. Jeg tror, jeg har været hele vejen rundt. Så den næste her. Vi skynder os hurtigt at putte det på her. Vi sætter det på et hjørne. Der.
lige putter en bossing på med det samme. Man kunne godt lige have puttet noget af de der pulver på der. Men jeg glemmer det altid. Det er de her pulver her. Det lugter af sådan en gammel kolonie, synes jeg. Nå, vi skynder os lige hurtigt at smelte det her. Jeg varmer lige ovnen op med min hånd, og den er rimelig varm, fordi jeg har brugt den rimelig meget med her. Jeg kan få den lidt op, så I kan se. Det kan blive sort, så. Wow. Vi gør det modsat i hjørnet. Nu går vi på sætten herover. Vi gør akkurat samme procedure. Det bliver mere sort, men vi kan godt fjerne noget af det til sidst, men det er ikke noget, jeg gider at tænke på lige nu. Jeg har købt mig en ny til nogle af de fine ting, jeg skal bruge det til. Sådan der, så sætter vi den her op. Sætter den op i hjørnet her. Sådan der. Jeg prøver mit bossingpulver. Der. Og så smelter vi også der. Det smelter hurtigt nu. Sådan der. Her. Så prøver vi med den, de her hjørne her. Jeg tænker måske, vi kan gøre begge hjørner på en gang her. Gør det sådan her den her gang. Og så den over på den anden side. Sådan der. Og vi putter noget pulver på. Også noget siddende herude, kan jeg se. Det gør ikke noget, det smelter vi deroppe. Vi gør det også lige her på de andre sider her. Hov. Det var ikke bare så fint. Nej, men vil du være, jeg tror der er så meget på, så lad os bare gøre det her. Strander her. Så vi kan lægge det. Sådan der.
hvis jeg kan få det her med her. Det kunne vi godt. Ikke så meget nede for neden, men det gør ikke noget. Os prøve. Vi tager også lige en lille smule ud af siden her. Sådan der. Og den er slået helt. Så er det hjørne. Og et hjørne. Sådan der. Herfor igen. Så må vi nok have det lige forvasket bordet. Sådan der. Noget med den der. Oh. Jo, det er noget til at lukke. Det er ikke den, vi skal bruge igen. Vi varmer lige. Sådan her. De er så ikke taknemmelige, de her blade blomster-agtigt noget. Fordi det ligner bare, at den lægger sig ind i med hinanden. Nå, vi skal lige have den rigtige side op af. Tag den her. Og så skal vi have vaskebord. But, but, but. Og når jeg har brugt agrebel. Så har jeg sådan en her, en kabel cleaner. Sådan der, og den prøver vi også lige her på. Bare se, det begynder allerede at tage op. Det er super godt det her. Sådan. Og så tør vi lige af. Vi har lige en her. Så vi ikke har er for meget sort tilbage her på den her. Sådan, så er den clear. Det er godt. Så er det dejligt fedtet lige nu. Så tager vi lige en vådserviet her. Sådan der. Og så er det bare lige at tørre efter.
Man kan ikke undgå, at der vil komme til at sidde pletter rundt omkring og sådan noget. Det vil det altid gøre. Og jeg er jo ikke et firma, så jeg kan ikke bare skifte måtten ud her. Det har jeg sgu ikke råd til. Sådan der, tager vi også i den her, så man er sikker på, at den er i hvert fald helt clean på det sorte. Ja, så bliver den så clean her, som helt ny. Så fik jeg også lige et fif der. Jeg er helt ren på det der stykke her. Nå. Så tænker jeg, at vi skal bruge de der huse der. Jeg skal lige med den der. Hvor havde vi den måtte henne? Eller plastik ting. Den er blevet væk. Nej, den ligger her. Tror jeg. Nej, den er herinde under. Så putter vi den her på igen, så vi ved, hvor vi har den. Sådan der. Og der. Og så skal vi have nogle huse. Man kan se, at jeg har brugt de to før, så skal vi ikke bruge de andre to. Jeg vil gerne have den her med træet, egentlig. Det kunne jeg godt tænke mig at have herovre. Ej, ved du hvad, så tager vi kun med træ. Det der med træet. Så bliver det et villakvarter. Sådan der. Jeg samler den lige op her. Sådan. Så tager vi også den her med kabellink. Man kan også vælge at gøre sådan her. Så kan du også se, og nu det er en clear, så kan du se, hvor du har det henne. Jeg tænker, vi skal have et lige her. Hvis det står skævt, så gør det ikke så meget. Det er det skæve hus. Og de her, det er fra eBay, tror jeg. Sådan der. Det er en ny vores her. Sådan der. Fik vi ikke halvdelen af træet med. Jeg tror bare lige, vi gør sådan her. Sådan der. Skulle jeg også lige få... Sådan. Nu kan man i hvert fald se den. Der. Man kan se, der er fire forskellige slags huse i. Vi lægger også den væk. Og den med teksten, det er også for eBay. Så har jeg fundet mig. Jeg kan bare lægge den her væk her. Et træ. Og det er sammen med... Så jeg kan få det ud. Det er den her serie her. Jeg kan ikke huske, hvem det er fra. Jeg købte den i sin tid, da jeg startede med at lave det. Altså lave bullet journal og mixed media og sådan noget. Og så har jeg bare pillet dem ud af æskerne dengang. Så det er lidt øv. Men jeg bruger træet her og kaninen og en fugl. Jeg prøver træet først. Sådan der, det sætter vi herude. Sådan der. Og jeg sætter et over på den anden side.
Og så sætter vi lige et lige i midten. Sådan der. Så har vi en masse træer også. Sådan. Jeg tænker, vi skal have nogle fugle rundt omkring. Sådan der. Og så tager vi en sød lille kanin. I hernede. Det kunne man ikke rigtig se. Vi tager også en her så. Bare for det. Sådan der. Og så er det bare med at lukke. Sådan her. Nu kan vi ikke bruge den her mere. Sådan der. Og jeg skal lige have det tørret en gang. Vi putter lige tingene på her. Sådan der. Og dem har jeg altid samlet her. Sådan der. Og det samme også med husene. Hov. Den fugle, jeg bliver ved med, altid ryger af. Det er så irriterende. Jeg tror, jeg tager her ind bagved. Måske. Hvis den er skidt. Sådan der. Så kan vi lægge den væk. Og den her væk. Og så skal vi lige tørre det her. Gør vi det, at vi lige tager en den her, tror jeg. Det er Salty Ocean. Så det kører vi hen over her. Sådan der. Og så tager vi en grå. Godt nok dum at få i den her går. Og nu kører vi her. Ikke helt ud til kanten, men næsten. Det gør ikke noget, hvis det kommer ud på kanten. Jeg laver det sort alligevel. Helt ud ved kanten. Sådan der. Så har vi den sorte. Og det kører vi også henover. Og det er sjovt, når nu det er sort, så bliver den ikke helt sort på her, men det er fordi, at det er en oxid. Så nu gør jeg det der med fingrene igen, det skulle jeg jo ikke. Så tager lige den her propper med finger på. Men når vi er færdige her, så skal vi lige have proppet noget guld på. Sådan der. Ja. Og det guld her, det er den, der hedder Wow. Metallic Gold Sparkle Embossing Glitter. Den hedder WS07R. Sådan
der. Og så fik jeg lagt den der væk. Men jeg tænkte, vi kunne prøve at tage en anden. Og jeg bliver bare se her. Jeg skal lige finde den. Der. Og det er mit berømte stempelsæt her. Vi skal ned og have noget krakkelæg. Det var lidt dumt at få ud. Vi skal lige have den på sådan en her. Der. Vi skal have noget vassermark. Så skal I bare se her. Nu er den jo meget, meget, meget sort. Så har man bare sin vådservitut her. Og kører den ned under. Du kan ikke få den renset helt. Det er umuligt. Eller umuligt. Men man kan gøre det sådan her, så det ikke er så slemt. Sådan der. Så kan jeg ikke rigtig få mere ud lige nu. Nå. Jeg tænker, vi skal have det her. Og der bliver vi nok nødt til at tage det her papir her. Den her, den hedder CEC 828. Vi lægger den lige her over, fordi det går jo ikke, at jeg stempler ned på den der, så sætter det så bare fast jo. Så nu gør det ved siden af her. Sådan der. Og så prøver vi lige her at proppe noget krakkelæring på. Hvis det kan lade sig gøre. Vi prøver. Jeg prøver at gøre det sådan her. Jeg går herover. Og putter guld på. Det sad meget ind i. Det var ikke så godt. Jeg tror, vi skulle have brugt pulveret her. Og der bruger vi den her, fordi den er lidt større i det. Så vi prøver at se, om vi lige så stille og roligt kan børste det af. Jeg har sådan en for Novo, jeg lige kan bruge her. Og så samler vi lige det her op en gang. Og det gør ikke noget, der er noget af det her embossing på, hvor der bliver siddende på det hvide. Fordi så kan jeg lave noget papir senere. Nå, vi tager den her. Det er også det der antistatisk halløj der. Og den er så stor. Hov. Jeg gør lige den der. Så der skal ned på med den til at starte med. Så vi masser af pulver her rundt omkring. Og så også lige på fingrene. Sådan der. Så vi ikke sætter store fede fedtfingre på. Jeg prøver lige igen. Jeg sætter den her. Vi prøver ned i hjørnet her. Igen. Sådan der. Vi tager den her under. Det, så bliver det meget bedre. Vi tager den her over, og vi får vores pulver. Og så smelter vi det lige. Vi kan også vælge at sætte den ind under og smelte. Så du er sikker på, at
at pulveret ikke bare flyver af. Men det kommer ind på, hvordan du føler er bedst for dig. Sådan der, vi tager næste side her. Fortsætter her. Sådan der. Sådan der. Hvis man lige har den et par sekunder for længe på, så tvær det altså ud. Fordi den ved ikke, hvornår den selv skal stoppe. Så det er en rigtig god idé lige at finde det der sekund, at nu er den bare færdig. Det er det problem, som jeg har haft meget, meget længe. Da jeg får ikke få det til at og sidde sammen, sådan som jeg gerne ville have haft det. Og så var der en klog en, der sagde, at så skulle du bare gøre sådan og sådan. Og det prøvede jeg. Og det virkede. Så. Som I kan se, så er det lag på lag på lag på lag på lag på lag. Og det er varmt på fingrene, skal jeg lige helst sige. Man skal selvfølgelig også sørge for, at man, hvad hedder det, får det smeltet helt. Så man ikke bare lige siger tju-tju. Og se, man kan også sagtens gøre sådan her. Sådan der. Så man behøver ikke at tage det op hver gang. Så venter vi lige der. Så skal vi bare lige have herop og hernede. Jeg synes, det ser super godt ud. Kan man få det til at strække lidt længere? Måske sådan her. Sådan der. Det er på den anden side med det samme. Nu er vi i gang. Så der har vi fået den der rimelig langt hen, så vi tager den bare der. Og så putter vi lige noget på den der. Sådan der. Vi går lige til side her. Og det her, det er jo sådan noget superkorn, eller hvad hedder det, sådan noget
trynet rigtig noget i forhold til det andet, vi legede med. Det andet, det er jo også noget super fine. Det er sådan noget, der er helt vildt. Nå, så vi kan få mere af den her. Det rører lige så meget af, som det gør noget andet. Så tror jeg bare, at vi gør sådan her. Sådan der. Og så tager vi lige hurtigt måtten af her. Så alt det der glimmer. Og så varmer vi. Eller smelter, eller hvad det hedder. Så går vi bare lige hurtigt det hele igennem her, for lige at være sikker. Og der er ikke noget, der sidder løst. Sådan der. Så tror jeg, vi tager en Mermaid Lagoon. Og så kan vi ind i her. Sådan der. Sådan. Vi tørrer den lige igen. Sådan der. Vi lader den lige få et par sekunder. Og så er den sorte herfra. Og min akrylink. Sådan der. Og vi tørrer lige ordentligt efter her. For at være sikker på, at vi ikke har noget snask siddende. Den også lige til væk. Nå, jeg sidder bare så på noget der dæk, den jeg skulle. Den tager vi her. Man kan også vælge at gøre sådan her indover. Så er du sikker på, at du får den sorte kant der. Lægger vi lige herover. Ja, den har svært ved at tage det, kan I sige det? Nu går man ind og gør sådan her. Hvor
vupti, vupti, vupti. Og så er det rent. Og så har det sådan en citrusduft. Jeg elsker den duft. Så er det en tår kaffe her, skov. Sådan der. Og så tager vi lige den sidste her. Det er Salty Ocean. Vi skal ind og have blandet det med det sidste sorte, vi lige har puttet på her. Sådan der. Og så tørrer vi for aller sidste gang. Og hvorfor vi lige varmer sådan her, det er simpelthen for at løfte alle de her ink, vi har brugt med embossing. Dem løfter vi, og gør vi til clear igen. Den får lige lov til at sidde et øjeblik. Og så tør vi bare efter. Sådan. Man kunne nok gøre det hurtigere. Men ja. Jeg gjorde det den her måde. Det var det. Og husk nu, hvis det er, du ikke abonnerer allerede på mig, så kan du gøre det hernede for neden. Plus du kan trykke på klokken, der er dernede, så får du en besked hver eneste gang, at jeg lægger noget op. Og ellers tak, fordi du kiggede med, og vi ses derude. Pas på jer selv. Hej hej!